Er I klar? Hej. Hej. Det er dem, der bor herinde. Vi er værelse 11. Jeg har fortalt dig, at vi bor på værelse 11. Men kig på lolvæggen. Nå. Har lugter rigtig grimt om morgenen. Værelse 11. Jeg har fortalt dig, at vi bor på værelse 11. Malte, han har hængt vores meloner op. Din mor. Vi har kun haft én hovedrengøring. Ølle. Jeg har fortalt dig, at vi bor på værelse 11. Du skal tage den anden. se. Hvis der er nogen af jer, der ikke skulle have været herinde, så det her vores sengen. Det er julekugler. Kan man bruge den her video sådan noget overhovedet? Ja, ja. Ja. Okay. Ja. Vi laver sådan noget spil. Ej, nu har jeg min tandbørste ind i munden. Jeg har ikke. Så for helvede. Jamen, den er bare så meget større. Du skal tage den anden. For helvede. Din mor. Faktisk ikke. Men den er meget sjov. Skal jeg gå og sige hej til hver tid, eller hvad? Ja, bare kig på. Bor der nogen, er I klar? Kom. Hun hedder Anna. Sluk. Okay, Jeg har fortalt dig, at vi bor på værelse 11.